Når hun ville have, at jeg skulle tage en tegning. Ja, det gjorde jeg ikke. Center for Papirkunst i Blokhus slog i dag dørene op for sin første særudstilling siden centrets åbning i marts. Hollandske Herman Kophus og danske Teresa Maria Jessing udstillede deres papirklip. Over under jorden er temaet for Teresa Maria Jessings værker, der viser hendes liv på landet sammen med sin mand, Frank Eriksen, bedre kendt som Bonderøven for DR. Papirklippene berører emner som klima og økologi, og kunstneren selv er tilfreds med publikums modtagelse. Men på det her tidspunkt, nu hvor vi er her og står her, og det ser ud som det gør, så er jeg selv meget tilfreds. Så det kan jeg jo mærke, det var det vigtigste. Så folk bare nu, mens jeg har stillet op, har reageret så spontant på det, og de læser det rigtigt, om man så må sige. De får noget ud af det, og det gør mig helt rolig. Så om der kommer mange mennesker lige i dag, det gør mig faktisk ikke så meget. Det er mere det der med, om dem, der kommer her, de får det ud af det, som jeg synes, det kan give. Det er dig. Propelhat. Det er fordi, du har ønsket dig en propelhat så længe, så tænker jeg, så tegner jeg den med. Det er godt nok imponerende, at der er så mange, der kan samles, men jeg tænker også, at med så flot et tilbud, som det er, og kan komme her på Papircenteret, så er det meget logisk egentlig også, at folk tropper op og støtter det.